alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu. Som altid må jeg gerne efter et like, og hvis vi kan ramme de 200 likes, som altid, så vil jeg blive super glad. Jeg skal svare på dagens spørgsmål, som er fra Pro Gaming TV, som spørger, om jeg skal spille Hyrule Warriors, Donkey Kong, Captain Toad, Ark Survival Evolved eller Mario Tennis. Like, hvis du skal spille en af dem. Jeg skal spille Donkey Kong i hvert fald, og måske også Hyrule Warriors. Nu må vi se, men i hvert fald Donkey Kong. Vi kom tilbage, vi har haft et rimelig vildt afsnit i sidste afsnit. Og ja, hvis I gerne vil have en chance for at komme med, så skriv ned i kommentarfeltet, stil mig nogle spørgsmål, så kan det være, at I kommer med. Okay, vi kommer tilbage til vores lejlighed. Lad os lige høre, hvad Pikachu har at sige. Sikke en lang dag. Hvad tror du, hvad tænker du om dagens sag? Du har fundet nogle spor om din far, men flere spørgsmål også. I hvert fald i forhold til forskningen. Der er i hvert fald et eller andet med det der R, som med Carlos i hvert fald. Det er rigtigt. Selv hvis det var Carlos, som forårsagede Harrys problemer, så er der meget mere, der foregår behind the scenes lige nu. Den her det her mysterie er ikke slut endnu. Men jeg er sikker på, at vi kan nå tættere på sandheden. Og jeg er så glad for, at du er med mig. Hæ? Hvorfor er du så overrasket? Du ved, at mine færdigheder vandt os dagen i dag. Men du har reddet mig mange gange også. I hvert fald også, da jeg faldt ned fra Mørkhovs redde, og da Gengar angreb mig. Tusind tak. Forresten, Tim. Da du startede med at tænke, at det måske var Carlos, der var ham, der var skurken. Hvornår troede du det? Hvornår tænkte vi det? Det var faktisk, da vi så overvågningstingene. Og så tænkte jeg, at ham der Wallace var for over. Han var for meget en skurk, så det må ikke have været ham. Ja, det var i hvert fald ret vildt nede i kælderen. Du er måske en fin detektiv en dag, men jeg er stadig den bedste detektiv, okay? Stadig. Jeg føler mig lidt af, at jeg ikke helt kan hvile lige nu, når vi står her og venter. Ja, hvor har du tænkt dig at tage hen? Hvad? Det er ikke ligesom om, at vi kan tiltage udspørgelserne af Carlos, men kan i hvert fald gå ud og køre lidt rundt, okay? Kan vi egentlig køre? Kan vi vide, hvor gammel han er, Tim? Okay, det er Harrys sted, hvor han kørte galt. I wonder how the interrogation is going. Yeah, don't worry. I'm sure Holiday is doing his best. I wish I could find Dad. And give Mom some peace of mind. I know. Once they're done with the interrogation, I'm sure we'll have some more news. I can't wait. Yeah. And we've still got some work to do. You know, we make a pretty good team. It's funny, isn't it? I wonder if my dad is out there somewhere in this city. Yeah. Me too. Harry. Where could you possibly have disappeared to? Nå. Og det er en sød lille scene. Jeg ved, hvor Harry er forsvundet. Jeg håber, han er i live. Jeg håber, vi finder ham. Oh. What in the world? Hvad? Jeg tænkte, at det er sjovt. Jeg tænkte nok. Jeg vil ikke sige det, men den gamle forskningslaboratorium, ikke? Og den ting, der gik amok, det var nok en Mewtwo, de havde fanget. Og det er nok fra det første spil. Fortsætter her. Sindssygt. Okay. Kapitel 4. Kaputtiø. Vi ventede for at høre fra forskerleder Halliday, efter Carlos blev arresteret. I wonder how the interrogation is going. Good question. But they say no news is good news, so may as well chill out. Okay. You really worry too much. Lighten up. We came out here to clear our heads. Now you're starting to stress me out. Just look at all these bird Pokemon. Their heads are filled with nothing. What are you doing? I wasn't talking about you! Biscuit. Ow, Fletchling! You have a temper almost as bad as Amanda's. Pikachu, there's something in its mouth. Let's see. What is it? Den er fra Amanda, er den ikke det der? It looks like it could be a letter. Thank you. From Mr. Baker. There's news he needs to discuss with us. It's about time. Let's get back to the office. Come on. Yeah.
Well, I'll see you around. Me and my breadcrumbs have got somewhere to be. Hey, knock it off! Hey, I gotta go, right? No more bread for you today. Stop it! Fedt. Okay, vi er tilbage til kontoret nu. Der er sikkert en ny sag, vi kan tage ud på. Selgor! Oh, well, hello there, Axie. I forgot. You love these donuts, don't you? Here you go. Enjoy. Excel! Come on, hurry up! My legs are shorter than yours, you know. Mr. Baker, Inspector Holliday. Hey, how are you? Thank you for stopping by. We just finished with our interrogation of Carlos and wanted to fill you in. I know you're both anxious to hear. Yeah, ain't that the truth? Yeah, we'll be one step closer. That's right, so let's listen up. Okay, lad os se, hvad de har ting at sige. Yes? Undskyld, at du blev nødt til at vente, Tim. Jeg kan give dig en fuld breakdown af, hvad vi fik ud af Carlos under vores forhør. Tusind mange gange tak. Det viser sig, at Carlos ikke var den eneste, som er skyld i PCL-casen. Åbenbart så arbejder han for en anden, og den her person giver ham ordre om, hvad han skal gøre. Hvad? Det ser ud som, Carlos var villig nok til at fortælle os, hvad han blev fortalt. Han var villig til at hjælpe for at få penge nok, som han kunne bruge penge til at bruge på hans forskning. Så den her mystiske person er den, som var skyldig i Carlos angreb mig. Det er rigtigt. Det ser ud som, Harrys problem også var deres... De var skyldig i Harrys problem, eller ulykke. Selv min fars ulykke, men hvorfor? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Indtil nu så er grunden til, at Harry kørt ud over klippen, blevet afskrevet som om, at det var hans egen fejl. Men ifølge Carlos så blev Harry angrebet af en mystisk figur lige før angrebet. Eller lige før tingen gik galt. Hvorfor ville de gøre sådan en ting? Carlos siger, at det er fordi Harry vidste for meget. Mit gæt er, at Harry, den sag, som Harry undersøgte, havde en forbindelse til den her mystiske person. Carlos ved ikke, hvem den her person er, og kommunikationen har altid været via telefon. Og selv da der blev afleveringen af R-medicinen, som han lavede, gik igennem kurerer, så de har aldrig mødt i person til person. Carlos har holdt R hemmeligt fra andre mennesker hos PCL, ikke? Hvordan fandt den her anden person ud af det? Carlos tænkte også over det. Er der en chance for, at Carlos lyver? Jeg har været hos politistyrkerne i lang tid, og jeg har fået en god sans for at finde ud af, om folk lyver. Men jeg tror ikke, at Carlos løg, den her mystiske person. De må i sandhed af et eller andet informationsnetværk. Carlos har allerede givet hans forskningsnoter plus ingredienserne til R til os. Så giv vide, hvad de planlægger. Men de har nogle meget, meget farlige værktøjer nu. En af de her ingredienser for R er en celle fra en specifik Pokémon. Selv Carlos kan ikke finde ud af, hvad for en Pokémon det er dog. Politiet er i gang med at lave deres egen forskning, baseret på Dr. Vals. Og når vi har noget, så skal vi nok fortælle jer det. Okay, så den der celle, kan vi vide, om det er Mewtwo's? Hvad tænker du om forskningsresultater, Baker? Jeg havde ikke regnet med, at de ville blive angrebet af den samme skurk, som angreb Harry. Det er rigtigt. Den her mystiske figur var også bag Carlos og hans aktiviteter. Han eller hende må føle sig angrebet af, troede af, at du var ved at kigge på det her R-ting. Og så får det mig til at tænke, hvad var det, Harry var ved at finde ud af? Så du tror, at det måske var fordi Harry, eller måske på grund af R, at min far blev angrebet? Jeg tror, det er muligt. Harry var efter de Pokémon-relaterede problemer, som er sket over de sidste 6 måneder. De her Pokémon-problemer. Der har været en masse af dem her i Rhyme By i de her dage. Har der ikke det? Ja, der har været noget, der er foregået her. Og der er noget, jeg har tænkt på lige siden I gav rapporten om PCL. Hvad mener du?
det faktum, at normalt Pokémoner, som er søde og venlige, pludselig bliver voldelige og sure, det passer ret godt med de andre problemer også. Så du tror, at R blev brugt i alle problemerne? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er den bedste forklaring. Så PCL og Harrys problemer er måske, hører måske sammen alligevel. Jeg vil gerne fange den her person, som arbejdede sammen med Carlos, og finde min far. Selvfølgelig, jeg skal gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe. Okay. What's up? Jeg håber, du kan finde ham snart. Hvis der er noget, jeg kan gøre, så please fortæl mig det. Okay? Og gør ikke noget, som du ikke vil fortryde. Selvfølgelig. Jeg skal nok få dig til ikke at bekymre dig. Amanda er hende, som gør alle de sindssyge ting. Kan du huske, hvor mange gange hun har hævet mig i ørerne? Okay, lad os bare smutte ud og starte. Hey, Tim! What? Hvis der i virkeligheden er en, som har ansvaret for PCL-problemerne, og også angreb Harry, så bliver vi nødt til at fange den her person. Måske kan vi finde ud af, hvor min far er så. Men hvad kan vi gøre? De har ikke efterladt nogen spor. Jeg har en idé. Den her person har måske lavet problemer ved at bruge R, ikke? Så hvis vi nu undersøger R lidt mere, så må vi måske finde ud af, hvem de er, og hvad de har tænkt sig at gøre. Det giver god mening. Men hvordan skal vi undersøge R? Hvad med, at vi snakker med udvikleren af R? Selvfølgelig, udvikleren vil vide meget mere om R end nogen anden. Det er rigtigt. Ved du, hvem jeg taler om? Hvem er udvikleren af R? Det må så være Walls. Det er ham, der ejede forskningslaboratoriet. Det er rigtigt. Du har en god hukommelse. Walls er den første, som udviklede R, så vi er nødt til at finde ud af noget på den måde. Okay, lad os se, om vi kan finde Walls. Inspector, you know, we were thinking about tracking down Dr. Walls. Oh. Well, that would be a good start. In fact, we just found out where he's living. It seems that he moved to Capucci Island. Capucci Island? Yeah. I planned on telling you about that as soon as it was confirmed. You know, maybe you should go over there so you and Walls can have a chat. You're sure? Of course. I think we can trust you. Awesome. Thank you, Inspector. See what you can find out. One of my men, Brad McMaster, is on the island for another assignment. If anything comes up, he can help you. Great. I'll head over right now. Whoa, not so fast. To get to Capucci Island, there's only one ferry a day. Well, if that's the case, I know just the person to help out. I have a very bad feeling about this. Hey, Amanda? Yes, sir. Here we go. I can take you to the island if you'd like. Huh? Yeah, I have a license to drive a boat. Really? Yes, please. Don't worry, it'll be a smooth ride. What did I do to deserve this? Be rude, Pikachu. Okay, så Amanda tager med. Hun kan åbenbart sejle en båd, og Pikachu er ikke helt tilfreds med det. Han bliver hævet i... Kan vi ikke bare tage afsted med det samme? Okay, så vi tager virkelig afsted med Amanda. Okay, lad os tage afsted. Ja, vi tager altså afsted. Ikke mere snak og lakke. Vi skal ud på den ø, og så finde ud af, om vi kan finde Wallace. Anyone but Amanda. Stop being so dramatic. It was really nice of her to offer. Easy for you to say, because you don't know what you're getting into. At least someone's happy today. What's with Ludicolo? Yeah, I don't know. Seems happier than usual, right? The Pokemon Carnival? What is that? A carnival? Whoa, that was a good guess. Yeah, the Pokemon Carnival. Ludicolo and I are really pumped. So, what is it? Ah, I thought you knew about it. Well, the Pokemon Carnival is the biggest festival in Rhyme City. People and Pokemon from all over the world come to it, and things can really heat up. The parade at the end is the best part. Here, we'll give you a little preview. Okay. Somehow that performance doesn't quite sell it for me. Oh, jeg kan godt lide det her spiller sådan rimelig self-aware. Okay, vi smutter ud. Så vi tog afsted til Capucci Ø for at tale med Walls om R. Okay, griner. Og så er der en Pokémon Festival simpelthen. I can feel that! This is what I was worried about. Come on, Tim.
Can't you tell her to slow it down? Pika, Pika! It sounds like Pikachu's having a good time. You know what, Amanda? Maybe you could slow this down a little bit? What do you mean? You want to get to the island quickly, don't you? Not a problem. Let's go! Og Styles Pikachu, han er helt færdig. Capucci Ø. This is such a lovely place. I think I just need to feel solid ground. Pikachu, how are you doing? Actually, I'm not doing so hot. Wow. Nå, I ser ud som, I er en lille smule... vi har en lille smule kvalme. Er alt okay? Vi skal nok overleve. Kom så, Tim. Okay, lad os bare komme afsted nu, Amanda. Selvfølgelig. Når jeg når hen til bossen, så skal jeg nok fortælle ham, at I er i sikkerhed. Jeg skal nok hjælpe fast. Find Val's hus. We can do that. Okay, Pikachu. Now, let's go find Val's home. And gather testimony in town. Yes, vi skal finde Mr. Walls hus. What is it? Det her er min første gang, jeg er her på øen faktisk. Det er en smuk ø, er det ikke det? Jeg har tjekket alt, hvad jeg kunne se, og ville prøve at finde ud af, om der var noget information om, hvor at han finder, hvad han lever, men jeg kan ikke finde noget. Det ser ud som, at han tog det meste af problemerne for den eksplosion, der var der dengang. Det undrer mig ikke, at han ikke vil, helst ikke vil blive fundet. Fletch? Hvad siger Fletchling ind? Fletch. Oh my god. Okay. Vi smutter videre. De der to. I still feel nauseous. Come on. Let's go. What? Pikachu, hold on a minute. You helped a lot. Thank you so much. Hvad er der med Pikachu og damer? Something smells like flowers. Hi there. Do you like the perfume? I'm so sorry. Stop, Pikachu. It's all right. Spritzy makes my perfume. Spritz! Spritz, spritz! And the scent really is one of a kind. So, are you here as a tourist? No. I'm looking for someone. His name is Dr. Walls. Do you know him? I sure do. Dr. Walls' home happens to be right down this path. Thank you so much. Just let me know if there's anything else you need. My name is Louise. Okay. Okay, og hvad sagde Pikachu? Det er godt, Pikachu har styr på det. Hvad siger, hvad har hun noget side? Walls home er længere nede ad vejen. Bare gå lige ud, så vil du finde det. Tusind tak. Skal vi så først smutte derned? Der er et monument af en eller anden form. Jeg har et design skrevet ind i det. Det ser i hvert fald meget gammelt ud. Det er meget, meget rent. Det må være et eller andet meget vigtigt for øboerne her. Okay, lad os bare smutte ned og se, om vi kan finde Walls hjem med det samme. Hvad er det her? Er noget, jeg kan gøre for dig? Han plejede at tage lange gåture her ved søen hele tiden, men jeg har ikke set ham siden, at togen kom ind. Togen? Interessant. En smuk ø, fyldt med natur. Jeg er født og vokset op her. Vidste du det? Okay. Hvad er der galt med doktor? Something's wrong with that Pokemon. No, I think it's injured. Hey, are you all right? We need to get it some help. Hey, what are you doing? What? Get away from Ducklet! Aw, you poor thing. This could sting just a little. There you go. All better. Another one injured. That's really weird. Flea comes to school. You saved it. I guess you live on this island. I'm Tim, and this is... Pikachu. Nice to meet you. Hey, my name's Milo. I'm so glad you were here to help. Well, that's a Pokemon Ranger's job, you know. Really? What's that? You don't know? Pokemon Rangers help Pokemon, and we protect nature. Wow, that's really cool. Yeah, but I'm just an apprentice for now. An apprentice? So, Milo, we're looking for a man named Dr. Walls. Why are you looking for him?
Don't tell me you're with those other guys, are you? What other guys? Oh, never mind that. I'll take you to them. This way. Aha. Der foregår meget mærkelige ting på den her ø. Hvad sker der? Altså, Douglas. Det ser ud som, din sår har det bedre. Hvad skete der? Okay, du kom til skade ved søen, men du kunne ikke se, hvad der skete på grund af alt tågen. Det er mærkeligt, der var så meget tåge, når vejret er så godt herude. Ja, det er mærkeligt. Der foregår mærkelige ting her. What's up? Walls hus er lige fremme. Er du venner med Walls, Milo? Ja, han lærer mig alt muligt om Pokémon'er. Walls er en meget prominent figur her i Pokémon-forskning, efter når alt kommer til alt. Der er andre mennesker, som siger slemme ting om ham, men jeg tror, han mener det bedste. Lad os bare smutte videre og se, om vi kan finde ham. Der er ikke så meget, jeg gider at spørge ham om alligevel ham mere. Hey du. Nice. This is where Dr. Walls lives. Oh, maybe he has a guest. Dr. Walls! Jeg kan mærke, den er gået amok. Jeg kan mærke, der er nogen, der gør onde ting ved den. Impressive Pokemon. Yeah. Hey, you look strong. What's wrong with you? Pikachu, let's get going. Okay, slap af, mand. Oh, ja. Showing off its electricity, trying to impress us. Excuse me. What? Hvad sker der her? Stop pulling so hard. You're hurting me. Let go of Dr. Walls! It's all right. Calm down. I'm a police officer, son, and this man has done something very wrong. That must be him. That's Holiday's man. Move aside. I won't! He didn't do anything wrong! I am very sorry. I'm afraid he has you fooled. I have testimony from a reliable source that this man is often seen at the lake. Not to mention he has a previous record. Therefore, he's got to be the culprit. You're wrong! Dr. Walls is... Milo, please, no more. I don't want you to worry about me. See that? Practically a confession. Tell him! It's not true! Excuse me, sir. You can't say he's guilty based on that. What? I'd appreciate amateurs staying out of this. I'm not an amateur. Officer, I'm a detective. Right on. A detective? Well, now that's a different story. Then I insist that you stay out of official police business. So, forcing your opinion on someone without evidence is police business? Stay out of it. If I find proof that he isn't the culprit, will you change your mind? You can do as you please, but I'm taking Walls with me on the next ferry off of this island. What's with this attitude? Lighten up! Okay, vi skal bevise, at Walls er uskyldig. Det er godt, vi regner med, at han er det. Before we can get any information out of Walls, we need to solve this case. Okay, vi skal finde ud af, hvad der foregår. Nå, det ser ud som om, at rookien her er ved at finde ud af, hvad tingene, hvordan vi løser mysterier. Lad os finde ud af, hvad der sker, og lad os tale med Brad først. Brad, kan du fortælle os mere om den sag, som Walls er involveret i? Ja, det kan du vel godt. Kender du noget til togesituationen? Togesituationen? For omkring en uge siden, så begyndte en tung toge at indhylde søen og området omkring. Og det er aldrig sket før, åbenbart. Jeg har hørt, at Milo talte om det faktisk. Det var faktisk omkring på samme tid, at Pokémon fra søen begyndte at flygte fra byen, og begyndte at komme, havde sår på sig og alt muligt. Og du har tænkt dig at sige, at Walls er skyld i alt det? Selvfølgelig har jeg tænkt mig at sige det. Jeg har fundet en masse information, som siger, at Walls fanger Pokémoner fra søen og laver mange mærkelige forsøg på dem. Det er ikke sandt. Jeg tænker, at jeg er blevet til at finde ud af, hvad der sker helt af mig selv ved søen. Gør, hvad du vil. Jeg vil dog sige, at jeg har advaret dig. Broen til søen er kollapset. Okay. Hvad? Ja, held og lykke til dig. Lige meget hvad i hvert fald. Vi skal undersøge togesituationen. Okay. First off, we need to get to the lake. The
bridge may be broken, but I'll bet you there's another way. Vi skal nødt til at komme ned uden en... Yes, uden en bro. Tusind tak, fordi I har set med. Vi skal finde ud af, hvad der sker i næste afsnit. Som altid må jeg gerne efter like, hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg glad. Det her er Detective Pikachu. Og vi ses i næste afsnit. Tusind tak, fordi I ser med. Husk at skrive nogle kommentarer og nogle spørgsmål. Hej.